situationen er nu den, at jeg har pumpet så meget luft i den her ballon, at den er, den var jo normalt kun 2 meter i diameter. Og nu er den i hvert fald over 3 meter i diameter. Og så rendte jeg tør for batteri på min telefon. Så nu prøver vi en gang mere. Jeg tænder igen. Jeg har igen lige måtte slette lidt video, fordi den her ballon, den vil bare ikke springe. Så jeg giver det lige det sidste skud. Vi kører igen. Jeg kan simpelthen ikke få den ballon her til at springe, så jeg giver den et ordentligt los lige nu. Huh.